Anders, jeg ved, at du er stærkt utilfreds med TV2 Nords dækning af jeres valgdemo i går i lørdag i Brovst. Vil du forklare, hvorfor? Ja, altså det var jo en ren propagandaudsendelse imod os. Der sidder en meget træt Ingrid Buch og siger, at borgerne i Brovst ikke bryder sig om stop islamiseringen af Danmark. Hvor i alverden ved hun det fra? De spurgte en forkølet socialdemokrat nede på gaden, der ikke brød sig om os, herreste Gud. Det har der ikke noget med, hvad man mener om os at gøre. Vi har delt 1000 valgfoldere ud nu i Tranum, Brovst og omegn, og vi har mødt i alt 3 personer, der ikke synes om os. En gammel borgmester for øvrigt også, der har været borgmester i Brovst 12 år. Og ellers, så vil jeg sige, at de mennesker, der var imod os, det er nogen, der arbejdede i flygtningecirkuset, Gades flygtningecirkus. Vi så også i indslaget, at Ole Stavad og Mogens Gade kommenterede på jeres demonstration. Hvad mener du om det? Jamen, det har de jo lov til. De har lov til at kommentere på vores ting. Men at Ole Stavad, han siger, at det er stemmespild, og stærkt ironisk siger, at det er stemmespild at stemme på os, så kan vi kun sige, jamen vi mener, at det er pengespild af borgernes penge at stemme på Ole Stavad og Gades flygtningecirkus. Gade siger, at kommunen skal være en rummelig kommune. Hvad mener du om det? Ja, det har jeg jo egentlig også lyst til at spørge Gade om, hvad han mener med, at det skal være en rummelig kommune. Altså vi mener, at det skal være en rummelig kommune for de danske borgere, der har været med til at bygge kommune og samfund op, og at det ikke skal være en flok asylansøgere, som vi ved, at hver tredje af dem er kriminel allerede inden de kommer. Jeg har ikke noget imod at være rummelig over for rigtige flygtninge, altså flygtninge, der virkelig er flygtninge. Dem mener jeg også, eller det mener Siat også, at vi skal tage os af dem. Men at være rummelig over for kriminelle indvandrere, kriminelle flygtninge i kommunen, nej, det synes vi ikke, at vi skal. Hvad er partiet Siats hovedformål med at stille op i Jammerbugt Kommune? Jamen det er igen, at vi ønsker, at det skal være et godt sted at bo for de danskere, der har været med til at skabe det her samfund. Og det skal ikke være penge, vi bruger på nogen, der kommer fra hele verden, fordi at det lige kan betale sig at søge hertil, fordi de rent økonomisk skal få noget ud af det. Det mener vi er forkert. Vi ved nu, at vi skal tage imod 60 nye flygtninge i 2014, og de 32 af dem skal vi selv betale. 28 de får penge med fra staten. Så det vil sige, at i alt så skal Jammerbugt Kommunes borgere betale 3,5 millioner kroner for de her folk, der kommer rejsende hertil. Og hvor hver tredje af dem vil være en kriminel flygtning. Hvor stor vurderer du opbakningen er til partiet Siats politik i Jammerbugt Kommune? Som jeg sagde først i indslaget her, at vi har været rundt og delt ca. 1000 af vores valgfoldere rundt omkring i Tranum og i Brovst og omegn. Og der har vi talt med en masse mennesker. Hvis vi skal ligesom tro på, hvad de her mennesker, som vi snakker med, siger til os, jamen så har vi en kanon opbakning. Og det folk de er trætte af, det er for det første, at kommunen nu skal spare 6 millioner kroner. Og der skal vi så lægge de 3,5 millioner, som de nye flygtninge de kommer. Hvor i alverden skal de her penge tages fra? Der er kun én kasse at tage fra, det er kommunens kasse. Hvem betaler kommunens kasse? Det gør borgerne. Og det vil så sige, at man skal ud og hente de her penge på ungdomsarbejde, man skal ud og finde det på madordninger, det vil sige, at man flytter det nu hen maden, den flytter man hen, institutionerne, de bliver, altså madforordningen, der bliver nedlagt og flyttet ind til Aalborg, det vil sige, at der er arbejdspladser, der flytter ind til Aalborg. Samtidig med, at der så er et stort problem med de kriminelle. Nu har man godt nok fået ansat en eller anden arbejder, der skal gå rundt i gaden og prøve på at stoppe dem i at stjæle, men det er jo altså ikke lykkedes særlig godt. Vi ved omkring selve, hvor de bor derovre, der var der en villa, der sidder folk og hygger sig ude på terrassen, og så vender de sig rundt, og så ser de 2 folk, der er ved at gå og tømme deres hus for værdigenstande. Samtidig så er der ældre, der sidder og ikke kan blive vasket, der trænger til vask. Det kan ikke få hjælp af kommunen længere, det kunne de før. Det er sparet væk. Og vi siger, at der er kun én kasse til at betale. Det er altså kommunernes borgere. Så derfor vil I have stoppet det her svineri, så stem på os. Liste G, Anders Gravers. Jeg vil være jeres mand i kommunen. Tak for det.